Ja, velkommen til folkeskolens bedste fag, smadrefaget. Er vi klar? I dag skal vi lære fisketrikset. Ja, det er så fedt med fisketrikset. Og hvad har vi? Hvem har vi til at hjælpe os? Ham vi plejer at smøre. Nemlig eleven Eddie. Yeah. Og vi starter stille og roligt. Man kommer gående hen på gangen. Man har lige spist frokost. Det er helt vildt hyggeligt. Stå stille, Eddie, lad os smøre dig. Og så siger man så, okay, jeg går hold da lidt. Jeg er bare fuldstændig mæt. Jeg har bare spist så mange rugbrødsmadder. Det passer ikke. Jeg spiste franskbrødsmadder. Nå, jeg gik så hen ad gangen. Og så med jeg, der står Eddie jo. Nu tror jeg lige at lære dig fisketrikset. Det skal du ikke lære. Nej, jeg vil vise jer, hvordan man laver fisketrikset. Og det man gør, det er at man siger, hey, ved du hvad, Eddie? Ved du hvad jeg gjorde? Jeg fangede eddermame en fisk. Det er ude at fisk med farmand. Den var så stor. Og så lige pludselig sagde jeg bare, boing! Og så smadrede jeg ham ved at sige, den er lille!